Hej, jeg er Maria, astronaut. I dag vil jeg præsentere jer for Space Amiga Coop, et firma, der arbejder på at redefinere grænserne for rumfart med fokus på ukonventionel teknologi. I modsætning til traditionelle metoder udvikler og forfiner Space Amiga Coop avancerede fremdriftssystemer som ionede roster, plasmamotorer og andre innovative alternativer. Disse teknologier lover at revolutionere den måde, vi udforsker rummet på, ved at tilbyde større effektivitet og kraft. Det mest imponerende er, at Space Amiga Coops vision rækker ud over det ydre rum. Deres mål er at gøre disse avancerede fremdriftssystemer stærke og effektive nok til at kunne bruges til opsendelser fra jorden, hvilket vil gøre adgang til rummet mere overkommelig og miljøvenlig. Desuden stræber de efter at gøre disse teknologier genanvendelige, hvilket vil bidrage til at udvikle en bæredygtig model for rumforskning. Men deres mission stopper ikke der. Space Amiga Coop er også engageret i at dele deres viden med det globale samfund gennem deres uddannelsesinitiativ, Space Academy. Her uddanner de ikke kun den næste generation af rumfartsingeniører og forskere, men tilbyder også kurser og publikationer for offentligheden, så fremskridtene bliver tilgængelige, og der vækkes videnskabelig nysgerrighed på alle niveauer. Sammenfattende er Space Amiga Coop ikke kun en drivkraft for innovation inden for rumfart, men leder også en æra for tilgængelighed og uddannelse i rumsektoren. Tak.